Du kan aflevere metal på genbrugspladsen eller som storskrald. Dåser kan du proppe i containere til metal, som står centrale steder i byen. Hvis du afleverer dit metal til genbrug, så sikrer vi, at det bliver smeltet om og brugt til nye metalvarer. Stena Recycling i Kolding henter metallet, sorterer det og pakker det hårdt sammen i containere, så det ikke fylder så meget. Det gør også transporten lettere og mere miljøvenlig. Lastbilen stopper i Grenaa, hvor Stenas folk og maskiner sorterer tingene fra hinanden. Jern for sig, aluminium for sig og kobber og andre metaller for sig. Stena sælger det sorterede metal til danske jernstøberier og til stålværker i Europa. Fabrikkerne smelter dit metal. Jern bliver kørt igennem en valse og bliver til stål, der kan bruges til alt fra tomatdåser til store rør. Aluminium kan blive samlet i barer, ligesom guldbarer. Så kan de bruges til at lave sodavandsdåser, cykelstel eller leverpostejbakker. Bilfabrikker modtager flydende aluminium, som de bruger direkte i deres produktion. Tak for dit metal.